Ja. Nej. Ja. Nej. Den 1. juni skal danskerne til en ny folkeafstemning om tilknytningen til EU. Vi kan stemme enten ja eller nej til Danmarks forbehold inden for forsvar og sikkerhed. I serien Før vi stemmer lægger DK Syd op til afgørelsens dag den 1. juni. Velkommen til Eva Kjær Hansen, Venstre, medlem af Folketinget, medlem af byrådet i Kolding og tidligere minister. Velkommen til Bent Iversen, Socialistisk Folkeparti, i mange år medlem af Sønderjyllands Amtsråd og af kommunalbestyrelsen i Haderslev Kommune. Carsten Leth Schmidt, Slesvigsk Parti, medlem af kommunalbestyrelsen, som man jo foretrækker at kalde det nu i Haderslev og ikke byrådet. Medlem af kommunalbestyrelsen i Haderslev Kommune og i flere år indtil for nylig også formand for det tyske mindretalspolitiske parti. Og Kristian Thulesen Dahl, Dansk Folkeparti, medlem af Folketinget. Og ligesom din sidekammerat, tidligere partiformand for det parti, som du også er medstifter af. For lige at få en hurtig runde på jeres bedste bud på, hvorfor vi skal stemme enten ja eller nej. Hvad er det så? Programserien Før vi stemmer sendes med økonomisk støtte fra Europanævnet. Jeg har så mange gode idéer. Hej, mit navn er Pernille Villadsen. Der læste jeg historie på SDU i Odense og trængte virkelig til at komme ud og opleve virkeligheden uden for universitetets mure. Jeg har altid været meget optaget af, hvordan man formidler og fortæller historier igennem visuelle medier. Så derfor søgte jeg om praktik her hos DK Syd. Min hovedopgave blev at stå for den historiske research til en stor temaserie. Men det specielle ved DK Syd, det er deres åbenhed over for kreativitet og gode idéer. Så selvom jeg faktisk aldrig havde prøvet det før, fik jeg også lov til at tilrettelægge, optage og redigere mine egne udsendelser. Og altså føre mine idéer ud i virkeligheden. Så ikke nok med, at jeg fik afprøvet og styrket mine kompetencer, som jeg havde tillært mig igennem universitetet, så fik jeg altså også afprøvet nye teknikker og nye metoder. Lige her midt i Sønderborg, der ligger den her smukke gamle gule bygning. Og sidst men ikke mindst, så lærte jeg, hvad en hverdag vil sige på en arbejdsplads. Kom med. Og det tør jeg godt at påstå, at man ikke kan læse sig til i studiebøgerne. Så går du lige nu og overvejer en praktik i løbet af din kandidatuddannelse, og brænder du også for de spændende historier, man kan fortælle igennem tv-mediet, så synes jeg, at du skal have DK Syd med i den overvejelse. De har i hvert fald min varmeste anbefaling.